ikke der noget vi hende, som får mig til at glo. Det er noget med det hele, ikke bare fordi hun går rundt i høje hættesko. Det er mærkeligt, det er netop af hende, fru Larsen, den lærinde, som vi har i musik. Hun er hverken spor ung, og hun har så børn og briller med lyse rød plastik. Kigge på fru Larsen, kigge på fru Larsen. Kigge, kigge på fru Larsen, kigge på fru Larsen. Det er noget med måden hun går på, hende strømper og bælte og den hvide PH. Hun har ret store patter, men det er ikke det, ikke kun det jeg kigger på. Hun har lynlås og knapper i ryggen, hendes ben er ret runde, og hun har helt langt hår. Det er farvet lidt rødt og fedtet ret tit, og jeg glor på den måde. Med sine tænder ser man også en sort, og jeg føler mig fuldstændig bløder. Men de andre i klassen, de synes hun er helt forældet, slet ikke spor sexet, og jeg ved de har ret, men så alligevel, når jeg ser hende, så bliver jeg helt vækset. Kigge, kigge på fru Larsen, kigge. Som piger ikke har. Det er noget med